Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas på min kanal. Velkommen til. Godmorgen, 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 godmorgen. Vi skal have noget spise, vi skal have noget morgenmad, vi skal køre datteren til Hobro, som vi plejer. Og så er det onsdag. Jeg fik engang at vide, at det skulle jeg ikke gå højt op i, det der med dagene og sådan noget der. Jeg prøver at lade være. Det er ikke onsdag. Se, hvad ævle fjerde. Nej, jeg skis med torsdag. Åh, gud, det er snart weekend. Oh my god, der skal vi stille op en weekend. Jeg ved det ikke engang. Jeg har ikke engang vundet i lotto. Hvorfor snakker jeg om lotto? Jeg ved det ikke. Det gjorde også i god morges. Det var noget underligt noget. Lotto. Der er ingen her, der har vundet lotto. Jeg vil ønske, at jeg vandt lotto. Hvorfor? Fordi så kan jeg købe det største af det dyreste af det fedeste af det dyreste af det fedeste. Og så kan jeg bare sige til mit barn, hvis du vil have nogle penge, må du få dig et arbejde. Det kunne jeg godt. Nej, hvor er du ondt, og det kan jeg ikke være bekendt. Jo, det kan jeg love dig for, jeg kan være bekendt. Hun har simpelthen så dyre vaner, det bitte pigebarn derinde, så det skal hun have. Det skal hun bare overhovedet komme her, så bare tikke og bede og sådan noget der. Overhovedet ikke, jeg fylder jeg aldrig med løgn. Det har jeg ikke råd til. Så mit barn, hun er bare fuld af dyre vaner, og det er bare træls. Og derfor, så skal hun lære at have sig der. Gør! Det var sådan set bare lige det, jeg vil sige. Jeg køber barnet til Hobro. Yeah! Og så er der sådan set bare, ja. Yeah. Så er der bare morgen med, og så stille og roligt dag resten af vejen. Nej, det er torsdag. Der er faktisk skrevet en tryk på torsdag. Jeg får ikke ret meget tid hjemme, kom jeg lige i tanke om. Jeg har en 14-tur, en 12-tur, en 9-25-tur, og så har jeg børne, så har jeg den tur der, og så har jeg 15-tur. Jeg har faktisk et rimelig booket skema med hver anden time, og sådan noget latterligt noget der. Så det er ikke ret meget tid, jeg får herhjemme i dag. Nedhånd. Godmorgen til hele bunden. Emma, du skal slet ikke gå i stå. Det har du ikke tid til. Jeg hygger. Ja, mens du går i stå. Jeg har ikke tid til at krølle mælkekartongen sammen, far, men jeg har tid til at stå her i køkkenen og kigge ud i det blå. Yes. Husk tænderne. De børster sgu ikke sig selv, de underlige barn. Underligt nok. Ja. De er nødt til at børste dem også. Nå, vi er ikke kommet til Hobro endnu. Surprise! Barnet sad og kiggede telefon, og så var det meget vigtigt at lige pludselig finde ud af. Gud, nå, er klokken så mange? Oh my god, det vidste jeg slet ikke. Og så synes den åbenbart lige, at telefonen den skal fortsætte med at kloge sig. Så fik jeg lige et følge. Nu ligger den der. Jeg fik et følge, ikke? Det var lige ved træls. En træls far, I ved, nej. Nå, så det her, ikke? Ja, den bil, den kraft, det er en blinkbjørs, der vinder, og den bil er løg bil. Det er utroligt, som du tror, du ved det hele. Alle kvinderne vil ikke have dig. Alle kvinder vil nu hermed afmelde mig, fordi i går, der sagde jeg også et eller andet. Hvad ja, fanden var jeg sagde i går? Nej, og det er også okay. Vi vil kun være drenge herovre. Og herover. Den har ikke været i min røv hele tiden. Nej. Jo, den har så lige op i måsen, op mellem de stuer og baller. Boop! Hvordan du ved? Bare spørg din far, han ved det. Må se, hvor lang tid det tager hende om at lukke den der. Prøv at se, nu åbner hun. Og så fiser alt varmen ud, så vi andre mennesker skal sidde herinde. Vi fryser bare resten af livet hjemme, ikke også? Ja. Og så er der store tutsi der, jeg går den til vej. Jeg går ingen sted, jeg sidder på min plads. Det er det er sgu første gang, man. I meget lang tid. Jeg tænkte, jeg kan både nå at komme rundt om bilen og alt muligt, før jeg siger farvel til det lortebarn. Åh, børn. Kan se MS nye sko ud. Og det bare kostede 900 mange kroner, og dem vil jeg slet ikke støtte op om. Det kan jeg lige skal sige. Så nu bliver det censureret. Censureret, ja. Jeg skal nok være køjen, bare lige give mig lige. Prøv at se, hvor handicappet hun er. Jeg ved ikke, hvad der er galt med hende, men hun tror, hun går på stilet eller sådan eller andet. Hun bøjer forkert i knæene. Hun er totalt mærkelig. Det barn, det ikke går i stykker. Ja, kom lige sådan. Hvorfor er du gået så meget i stykker, Emma? Fordi jeg har lange bukser på. Det er da ikke buksernes skyld, så træk dem op mellem balleren. Men jeg er bange for, at de rammer jorden, fordi de er hvide. Ja, så kunne du sgu valgt at tage nogle andre bukser på, eller på et andet tidspunkt. Ja, du skal på arbejde nu, ikke også? Ja. Har jeg fundet kærlighed? Nej. Det har jeg tydeligvis ikke. Sagde jeg overhovedet godmorgen? Nej, du gjorde ikke. Du har været mega led morgenbarn hele morgenen. Jeg sagde sgu ikke godmorgen. Du sagde ikke godmorgen. Hvornår sagde det? Det ved jeg ikke. Ja, så kvæler det lige lidt. Kvæler lige lidt. Ha' en dejlig dårlig dag. Tak skal du have. Woohoo! Vi skal have en dejlig dårlig dag. Det har jeg faktisk glædt mig lidt til. Det er længe siden, jeg har haft sådan en. Og så hjem til bussen. Jeg skal lige huske at tjekke for kølervæske, inden vi kører nogle steder. Og jeg er spændt på at se, om jeg kommer ind i min garage. Fordi der er plusgrader, og det sne, der ligger ude foran, det har Brian ikke fjernet. Og fordi Brian ikke har fjernet det, gør højst sandsynligt, at det er svært at komme ind. Det bliver lidt interessant kørsel.
og kom ind i garage. Kom ind i garage. I så lige kigget der, men det er okay, det er okay. Nu har jeg forsikringssele på, der er ikke noget, der piper lige, hvor det er så fedt, man. It is so cool. Er der kun to fjeder på sådan en? Det kan ikke passe. Hvad så det, der ligger på bagenden? Er det bladfjeder på sådan en her også? Det ved jeg ikke. Altså klog er Brian heller ikke. Brian er klog. Klogere end den tykkeste bog. Nå nej, det er hende der... hvad er det, hun hedder? Hende fra den der film der med ham der med den ene overlæbe og de to næsebroer. Kan I huske den? Der han skriver et digt til hende. Det krumme for delen. Ja, godt huske. Ja, nemlig. Ja. Jeg tænkte nok, der var en af jer, der havde en idé om, hvem det var. Tak skal jeg. Krumme, altså, han skrev... Nå, er det Yrsa, hun hedder? Ja, mand! Yrsa, din mund er rød, så sød og blød, og du kloger en tykkest på. Jeg kan ikke huske det rim, eller ramsen, eller hvad det er for noget. Men det var der i hvert fald, og jeg kan huske, at klogere end den tykkeste bog. Det var det, jeg kan huske derfra. Så hjem til bussen, se om vi kan komme ind i garagen. Den står på 0 grader, og der er bare koldt. Og det er sådan set den form for kulde, som jeg snakkede om. Jeg vil hellere have frostgrader, der tørrer, end jeg vil have våde 0 grader. Fordi det her, det er i man bare, det er bare koldt. Hold op, hvor koldt, det er bare helt vildt koldt. Jeg tror ikke, jeg har oplevet noget så koldt før. Det er bare koldt. Og det er bare træls. Koldt, jeg bruger smæk om det. Vi kom fint ind i garagen. Der var ikke nogen problemer der. Det var faktisk en rigtig, rigtig god... Jeg kom lige, og så... Boop, så var jeg inde. Så det var faktisk også godt. Det går faktisk rigtig strålende. Bortset fra den klaphat, der ligger foran mig. Jeg kan se hans toglygt. Kørte rundt ind i byen. Og den blinkede ikke, da den skulle dreje. Den kørte rundt med toglygt ind i byen. Jeg har så lige hørt i radioen i dag, der er ikke nogen regler om... toglygt. Så i princippet kører man den hele tiden. Jeg synes bare, der var en af dem, der sagde noget. Ja, der var en af dem, der sagde noget med, at du må ikke genere andre med din lygteføring. Men igen, der er også noget, der hedder tage hensyn. Vis hensyn. Vær fornuftig i dit forhold til dine lygter. Altså, hvis du kører alene, og der er tæt tog, ja, så forstår jeg det godt. På med en lygt, på med toglygten, indtil den næste ligger op i røven af dig, så piller du den af. Når man kører mange i røven af hinanden, så er det den bagerste, der har toglygten tændt, og de andre har ikke deres lygter tændt. Altså toglygter. Jeg forstår slet ikke, at det ikke giver mening ind i folks hoveder. Så jeg har et budskab her, jeg skal have bragt ud, fordi der er åbenbart kun mig, og jeg synes, der er åbenbart, jeg ved det ikke. Er det bare mig? Er jeg den eneste? What the... Ja, så skal de også ud her til morgen. Godmorgen, yeah! Og jeg har taget det røde væske med til min kølersystem på den her bus her, og der var ingen problemer. Men alligevel, så er dimsen stadigvæk dernede. Den vil ikke forsvinde. Baljen derude, den er fuld op til max. Den er oppe ved max, hvor den må fyldes til, ikke? Så man ikke fyldes mere. Og jeg begriber det ikke. Der er 700 tilbage til service, og så skal jeg love dig for, at de får en krivelse, så de kan få fikset oliefyret fungering. Ej, men der er alle de der ting. Jeg putter dem selv på, I behøver slet ikke blande jer. Det er så sødt for jer. Det skal I ikke blande jer i. Det er noget underligt noget. Og så kan man se her, og så kan man... og det skal man ikke. Fint nok, jeg sidder her over sådan en VV-fører der. Hvorfor har han egentlig ikke to toglygter? Det synes jeg altid, VV har haft. Så han sprunget en pære i den ene VV-lygte, eller hvad? Jeg ved det ikke. Vi skal dreje nu. Vi skal dreje her lige om snart. Lige om snart, så skal vi lige om. Og jeg har ikke fået nogen besked fra faren. Har jeg det fra faren? Nej. Så må jeg ikke bare komme ned og hente hende her til morgen? Det tror jeg. Vi tager en chance, så kører vi lige ned og henter det, ved det bare. Og så lige med det, så ser jeg på lygter ude i horisonten. Og så skulle jeg ikke have været kørt ned efter hende alligevel. Det er noget med, at han kører nogle andre børn op til, eller søstre, eller hvad man nu kalder det, sådan nogen. Op til vejen her. Altså fordi der har været alvorlige minusgrader på det seneste. Så holder han heroppe og holder bilen varm, og de kan sidde og lune sig i køretøjet. Det kunne man det ved jeg ikke, om det er det, der er planen, eller om det var det, der var årsagen. Men det var i hvert fald det, der gav mening for mig. Og jeg tror nok også, det var det, pigebarn, hun sagde, hende jeg kører hernede fra. At det var årsagen til det, at de andre søskende, så skulle de ikke stå og fryse. Og så kører han ned igen på matriklingen. Det var bare lige det, jeg vil sige, sideinfo. Ja, så jeg er så heldig. Er der info til jer? Nø, men I får det alligevel. Yeah. Hej, hej. Jeg tænker, vi ses... Ja, vi ses nok, når der skal tankes, eller lige efter skolebørnene. Vi har sat børnene af, og noget, der undrer mig lidt her, ikke også, det er, hvis man venter længe nok, så går ting væk, og så kommer der noget andet i stedet for. Nu sprinkler væsken gået i selvsving. Men den anden er gået væk, og jeg tror, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om jeg har fået mere optræk, eller om det er noget, jeg bilder mig selv ind. Det er så lidt i tvivl om. Men den behøver sikkert gå op til 2.000 omdrejninger, for at kan køre i 6. gear. Altså, ligesom om, der er sket et eller andet i motoren. Men det er bare mærkeligt, at det skal køres væk. Der er bare ting, der skal arbejdes væk. Det har jeg altid fået at vide som barn. Hvis der var en sygdom, skal arbejdes væk. Ja. Jamen, så var vi ude at arbejde. Fik et arbejde, hvad? 100 kroner om ugen. Det var mit første job, da jeg var 12 år. Det var ikke mange penge, men altså, det var bedre end ingenting. Og jeg brugte rigtig mange timer deroppe, faktisk.
det var helt åndssvagt, så mange timer jeg brugte deroppe. Jeg synes faktisk, det var mega hyggesomt. Jubber. Jeg vil køre over og tanke, og så tror jeg måske, jeg vil køre ud og se, om jeg kan fylde noget sprinklervæske på køretøjet. Og så tænker jeg måske lidt, at jeg vil... Jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal køre hjem og hente de dunke der. Og så fylde dem op også. Om han så vil stå og hisse op over det, og så vil jeg sige, prøv at jeg har selv smidt min egen sprinklervæske på, så det skal du hurtigt begynde at stå og pive over. Og jeg har puttet min egen kølervæske på, skal du heller ikke stå og pive over. Giver du godt klap, gælden. Det ved jeg ikke lige, om det er det, jeg skal, eller ikke skal. Det kan jeg ikke lige helt finde ud af. Vi drejer, og vi blinker lige. Bilen bagved, vi er det samme. Så den var indforstået med, at vi skulle have farten langt ned. Det er bare ikke alle, der gør det, fordi der er mange, der vil gerne lige ud, og så overvejer de lidt at overhale, og så bliver det en farlig situation, for det bliver gerne ud. Det er et kryds, hvor man tænker lidt. Det kan godt være, de har hej til dem, men hvor mange af dem vil holde tilbage, hvis det er, at de kan se deres snit til at komme afsted, og de har travlt. I don't know. Vi ser så over i tankstationen, hvis vi er heldige, og ellers så ses vi måske over i. Det er tre forskellige steder, vi kan ses i dag. Nå, det er crazy. Og jeg har en sele, der klapper, og jeg har glemt det, når jeg får muligheden for at ændre på det. Det ved jeg. Det kender jeg mig selv for godt til. Nu hører jeg den, jeg registrerer den, jeg glemmer den, lige snart jeg har lagt røret på. Snart jeg holder stille, eller så skal jeg noget andet, så er det den tanke, jeg har. Ah, det er wow. Dig fik jeg ikke hilse på. Jeg kunne ikke se det. Du har gjort heller ikke til kende. Din bitte, du er en bitte. Og sådan. Jeg beklager selvfølgelig meget, at I ikke lige har været med uden for tank, men altså der er sådan også. Den er lige der. 600 km til vi skal til service. Men der var et godt nummer, som jeg lige har brug for at høre med Clawfinger. Hvad den hedder de? Ja, Clawfinger. Hvad hedder de? Det er et dansk band. De varmte op for Metallica. Åh, hvad hedder de? Singing sweet song. A melody pure and true. Saying this is a message to you. Don't worry about a thing, because every little thing is gonna be a writing. In writing. Og hvad hedder det? Det kan da godt irritere mig lidt, jeg ikke kan huske det lige nu. Sådan der. Åh, Volbeat, ja nem, ja, Boha, det er en af mine, Boha hedder den. Den kan jeg faktisk godt lide, især når der kommer det der mellemspil, mellemstykke der. Det synes jeg bare, den spiller rigtig godt. Jeg tror, jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal, nu er der ingenting på displayet. Damn, girl! Er det ikke lidt mystisk? Jamen, det er da mystisk, er det ikke? Det er mystisk, det er da mystisk. Det er da mega mystisk, mand. Sprinklervesten går til. Så forsvinder den anden. Nu er der ingenting. Jeg kan lige sætte én enkelt. Sådan der. Så er alt, som det skal være. Og der er 600 km til service. Så når den kommer ind til service, så er der ingen, der ved noget. Jeg havde håbet på, at den blev til service, så jeg ligesom virkelig kunne bitch and whine, ikke? Jeg kan godt lide at pive helt vildt i folks ører. Så jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det. Men også i jeres ører, der går det også rigtig meget piv i den. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Jeg ved ikke, om Brian han har en svag stund eller sjæl eller et eller andet. Men jeg tror, jeg kører over på virksomheden og henter noget sprinklervæske, så den er fuldt fyldt op. Ja, det må vi nok heller. Får vi ikke... Jeg bliver ret træt af det, hvis de der... Og jeg er ikke så lige for det gjort, og det her og alt det pyveri der. Så kan jeg også sige til dem, at jeg har altså kølervæske hældt på for nylig, og nu mangler jeg kølervæske i min husstand. Det er rigtigt. Jamen, jeg har et kølervæske. Det er noget, jeg havde. Det er ikke noget, jeg har taget fra firmaet, men nu kommer jeg over og tager det fra firmaet. Nu stjæler jeg offentligt. Det ved jeg ikke. Ja. Jeg prøver lige at køre over og se, om de har noget sprinklervæske derovre. Der er også samtidig, der har de ingenting, fordi det simpelthen bliver brugt så meget, at de glemmer at bestille hjem. Eller de får det ikke hjem lige så hurtigt, som vi får det brugt. Det er nok bare det, der foregår, tænker jeg. For de skal ikke stemples. De skal ikke stemples på en... Bare fordi jeg er træls. Jamen det kan I godt følge, at I gør. Hvis man har sådan en sur dårlig morgen, så bitch og whiner man fuldstændig og sviner firmaet til, og dagen efter, så er det bare, det bedste firma everste. Så er det jo fordi, det er din egen holdning, og det er fordi, det er dit problem. Og så går du til at kigge indad. Og det er ikke det, jeg sidder og siger. Jeg siger ikke, det er et negativt firma hver. Jeg siger ikke, det er et problemfyldt firma hver. Der er bare nogle gange, det er ikke lige så hurtigt til at få det bestilt hjem, fordi vi er 25 biler, der kommer og henter 5 liter sprinklervæske på én gang, så er sådan tynden jo tømt, ikke? Er det ikke det? Ej, det er, hvis vi henter 10 liter hver, og 25 biler, ikke? Hvis vi så 35 liter, eller 35 biler, og busser, store busser, små busser, vi alle sammen skal sprinkle væske på en gang, så er sådan 250 liters tønde jo ikke ret meget. Så går det sådan rimelig snifnæft ud, og så er der også nogen, der vil have dem med hjem til lager og fylde dunke op og sådan noget. Det kan da godt følge dem i. Så er det godt. Det er godt. Så er det 4 minutter ingenting. Fedt, mand. Der var en NT Busselusse, eller det var altså ikke en NT Busselusse, det var faktisk bare en NT lille bil.
Opel, er det Opel eller Nissan eller sådan en eller anden, det tror jeg. Prøv at stille, faktisk snakker. Okay, jeg gaber bare, så vi snakker slet ikke. Jeg mener, det er en Opel eller en... Ja, jeg mener, det er en Opel. Eller også er det en Nissan. Logoet minder utrolig meget om ikke om hinanden eller om det samme, men et eller andet minder. Der er nogle lighedstræk, så man kan godt blive forvirret, når man ser den på afstand. Det var bare lidt det, jeg vil sige. Okay, godt. Hej, så ses vi senere. Højst sandsynligt derhjemme til den redigering. Se, så springer lavisken på igen. You mother baby care, you mother baby, mother baby care. Eller jeg fylder det bare op, så. Yes! Vi har været oppe på værkstedet, og jeg tog ikke kameraet op derovre, fordi at der holdt en lige midt i indkørslen. I stedet for at trække lidt til den ene side, så kunne jeg have kørt lige forbi og kørt hen og parkeret på en anden plads, og så kunne vi have taget al den tid om det, vi har lyst til. Og så kunne manden, der kom ind efterfølgende mig, også have været der. Men i stedet for, så den der bus der, jeg skulle bare have sprinklervæske på, og så ville jeg have fyldt den der nede, men der var to busser inde, og så kommer jeg ind, og jeg bliver altid javt med, når jeg er der. Få nu den bus ud af vaskehallen, der er kraftigt en stor bus, der kommer, det har første prioritet, og så bliver man bare sådan lidt, lad nu være, mand. Det er derfor, jeg ikke rigtig kommer derovre. Folk siger, at jeg bliver sat i arbejde, det er ikke det, jeg gør. Jeg bliver bare jaget væk fra steder, hvor jeg et eller andet sted gerne vil være, fordi det har jeg fået besked på, jeg skal gøre. Jeg har fået besked på, at jeg skal vaske min bus. Så kører man over vaskerne, så bliver man jaget væk, så gider man kraftedeme ikke det. Man bliver jaget på, fordi så ender man med at få søndag helligdag. Og jeg gider ikke søndag helligdag på min bus, så kan jeg sgu lige så godt tage ned til vaskehallen og få søndag helligdag dernede, og så betaler jeg sgu selv for. Altså for helvede, mand. Jeg fik ingen kølervæske med. Jeg fik fyldt sprinklervæsken, før jeg skal ud samtidig, fordi at jeg havde parkeret lige efter bussen, så bussen havde gået ikke bak. Sådan så den store bus, der var inde i vaskehallen, hvilket der er en eller anden, der har valgt at parkere en bus derinde, hvilket jeg synes er dumt det der sted, når man nu. For helvede, det er en vaskehal, ikke en parkeringsplads, ikke? Den er ikke længere. Det er en vaskehal, ikke en parkeringsplads. Så kan jeg ikke forstå, at man parkerer en bus derinde, fordi så vil den være tom til, når folk skulle bruge den. Men nej. Så han jo kørt direkte ind også, eller bare det, han holdt fuldstændig til den ene side, så ville det heller ikke have været et problem. Så kunne jeg have kørt lige forbi ham, fordi der var nogen, der havde været så sød og skære hjørnet af. Men i stedet for at så placere han sig midt i det hele, så ender jeg med at placere mig lige bag ham. Så den næste, der kommer igen, han placerer sig så bag mig. Og så kommer der kunne gjemme også lige en FTZ'er, der vil ind med reservedele. Men for delen, ikke? Og så får jeg skæld ud, fordi at jeg ikke lige har flyttet mig prompte. Fordi jeg stod og var ved at lave sprinklervæske til mig selv ind i hallen. Og så får jeg skæld ud for det. Altså så gider jeg mig en kraftedme med at komme derover, vel. Og det er ham den bitte rødhårede. Man skal tro, han er rødhårede i hvert fald. Jeg er også rødhårede, så det er bare et rigtig dårligt mix. Og hvis han så har ADHD, jeg har ADHD, og vi så bare bum bum, så er det også en rigtig dårlig idé. Oha. Og det er derfor, jeg ikke kommer derover, fordi så går jeg ikke nogen på nerverne, ikke nogen på klingerne. Og så passer jeg mig selv, holder mig for mig selv og har det fint med mig selv. Jeg synes faktisk, det er et okay selskab, det her. Det her enmands selskab er helt okay. Jeg vil bare sige, at vi har været oppe på værkstedet, og vi fik ikke kølervæske med. Men det går jeg over og henter en anden dag, så får jeg styr på det. Og så må jeg også tage noget olie, hvis jeg kan finde ud af at få noget olie. Fordi det er noget med, at den kører sådan noget trykluftsystem-agtigt et eller andet. Eller også så kører det over en dag, når jeg ved, at bossen han ikke er der, fordi jeg magter ikke sygt nærmere engang, men det gør jeg godt nok ikke. For det er ham, der jager med en. Og så bliver man bare irriteret over at altid blive jaget med en, ikke? Hvis man nu ikke bliver jaget med hver gang man så kunne det være meget sjovere og rarere at være der. Men det er ikke tilfældet. Det er ikke tilfældet. Godt. Hjemmad. Slutbrud. Ikke med brok. Ikke med brok. Smil og glad. Smil og vær glad. Glade dag. To lygter. Okay. Yes, den lille motherfucker, den er tilbage, mand. Åh, så når de irriterer mig bare. Jeg var lige så glad over, at jeg havde fået accelerationen igen. Det havde jeg faktisk. Jeg havde faktisk fået noget acceleration igen. Og jeg fortalte også vores mekaniker derovre på værkstedet, hvordan det var ledet. Nu skal I se en grund til, at jeg synes, det er okay at køre med toglygte, hvis man ved, at man er så svag at få øje på. Alle, altså der er lys i begge bremselygter, eller baglygter, eller hvad du nu vil kalde det. Så synes jeg, det er okay, når man ved, at man er, altså, der er ikke liv i de pærer, der sidder på traileren. Så synes jeg, det er helt okay, men så siger, ved du hvad, så sætter jeg sgu lige den der fantastiske toglygte. Men når man ved, at ens toglygte er næsten lige så stærkt som ens baglygte er, så er der sgu da ingen grund til at gøre det. Eller der er fuld smadret på ens baglygter. Så er der ingen grund til det. Jeg kan stadigvæk godt se hans lastbil og hans størrelse og sådan noget. Altså, når jeg kommer tæt nok på, så ser jeg faktisk ingen grund til, at han gør det overhovedet. Men igen, altså, på den måde kan man så også muligvis se, at han kører, han holder ikke stille. Jeg ved det ikke.
Jeg er på vej over efter mit 12 barn. Jeg har en enkelt ind i dag, og det er torsdag. Så det er bare træls. Eller det er egentlig jo. Ja, det er jo egentlig godt nok, fordi det er det, der er mit arbejde, ikke? Og jeg skulle gerne være glad for mit arbejde. Jeg synes også selv, jeg er rimelig okay glad for mit arbejde. Og det er okay. Og 500 km tilbage på, det vil faktisk sige, at jeg skal snart have skrevet en mail om hvordan det ledes. Det skal jeg også have skrevet en mail om. Alle de mails, så jeg er ikke kontormus. Jeg bare kører ind og så siger til værkstedet, så siger de, ved du hvad, så kommer lige om 2 dage. Så går de hen, så skriver de på tavlen, vogn 15, 2 dage, service. Eller, og så kan man så skrive en sms til værkstedet om, hvad der ellers er galt med. Og så kan de vurdere, om de synes, at det, om det er en mangelvare, eller om det er luksus, eller om det er overflødigt, eller hvad det nu må være. Fordi at ham der, bossen er han, du tager delen af mange ting fra, synes jeg. Altså, der er jo en årsag til, at mit oliefyr ikke virker. Det må der være. Jeg ved bare ikke hvad. Jeg ved bare ikke hvad. Og nu er det jo, det er bare lige for at sige det, ikke også? Altså, den startede på, var det 15... Var det 15.000? Var det 10.000? Var det 5.000? Det var 5.000, ikke? 5.000, der begynder at råbe service, jeg skal service, jeg skal service om 5.000 km. Og jo længere tid du lader motoren rende, jo hurtigere skal den til service. Jeg ved ikke, om I bemærkede det, men den dag, hvor jeg sad fast i sneen, der holdt den stille en time og tykkede diesel. Der rendte den det, der svarer til 300 km på service taxameter eller hvad man nu skal sige. Ikke? Den der nedtælling på, hvornår vi skal til service. Altså 300 km på en motor ved at holde stille en time og tykke diesel. Nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der sådan render ud og starter deres køretøj op om morgenen, for at den skal være afrimet eller varm og lun og komme ud og sætte i. Altså har I ikke varmesæde, sædevarme, har I ikke sådan noget? Det har jeg måske ikke. Det var altså noget af det, min tidligere, eller den kæreste, jeg havde dengang, da jeg overvejede bilen. Hun sagde, altså jeg skal have varmesæde, jeg fryser dumsen. Ved du hvad, vi kigger på varmesæde. Problemløst. Havde man luksusudgaven, så kunne man have fået, riller i forhuden, sådan nogle elektrodedimser. Og med så mange nye moderne biler, der kører i dag, så tænker jeg, at der er ret mange, der ikke har det. Det kan godt være, at det koster lidt, men så er det da nok bedre at have det elvarme i ruderne, så isen den smelter, end at have en bil, der står og tykker diesel, og så skal hurtigere til søvn. Jeg ved det ikke. Jeg kan også være ligeglad med, fordi det er jo bare miljøet, det går ud over. Altså, det er jo bare miljøet. Altså, lad os gå ud og skide på det hele, ikke? Bare op i måsen med miljøet, altså. Smid affald, hvor vi har lyst til, fordi det er jo bare sådan, vi har det. Damn, I står. Arh, de store drenge der, de kunne bare lige næsten ikke være der, mand. Og så er det et stykke fra at køre spejle. Lasterbil. Og lille bil af mig. Jeg kunne næsten ikke være. Jeg anede ikke, hvor jeg skulle være. Har jeg motorkraft? Og så er den der indikator bare kommet tilbage. Jeg kan ikke finde ud af det. I tænken, it's very, very sætty. Sætty. Sært. Mærkeligt. Noget. Jeg vil i hvert fald bare sige, at jeg er på vej over efter min 12 barn. Det har jeg sagt en gang før. Men så er jeg sikker på, at jeg har sagt det, og så har vi ikke glemt, hvad det er, Brian han laver, udover bare at køre rundt og være fjollet. Køre rundt og være fjollet. Det er faktisk en af de ting, jeg er super god til. Super. Jeg er super god til at være fjollet. Og bare snakke. Og bare ævle og kævle. Og kunne jømme om bøffen der ikke skal samme vej. Åh, oh, det er jo slalom for det lasterbil. Og lasterbil. Godt. Vi er dem, der rykket. Så ses vi måske senere, eller sådan et eller andet romantisk hyggeligt, et eller andet, hvad ved jeg. Jeg har kørt mine 12 børn, og har lige kørt en ekstra tur, den bedte på jul fra Suldrup. Og nu holder jeg her. Fordi jeg kan ikke huske, jeg mener så gang, jeg har sagt det ind i min egen video, så jeg sidder og ser min video igennem. Fordi jeg kan ikke huske, og jeg synes det er pinligt, at jeg skriver det ind. Og så spørger, det var en dag, du ikke skulle med, ikke? Det ville have været langt hurtigere, ville have været meget hurtigere. Også bare ringe til hende, det ville have været meget hurtigt, langt hurtigere. Men jeg mener, hun sagde, hun skulle til Nordpolen, så derfor skulle hun ikke med mig hjem. Jeg mener også sådan, det var. Men det kan godt være, at jeg tager fejl. Så jeg tænker lidt, at jeg bare kører. Jeg sidder lige min video færdig, og så håber jeg, at jeg når det. Så er en bølmis. Og så har jeg fået skovlet sne derhjemme i indkørselen. Det gik ikke særlig godt, fordi det er et meget tykt og sammenpresset, det Brian han lavet. Men alligevel var bilen aldeles ikke enig med mig i, at den skulle holde i det her den anden dag. Så det er sådan lidt, eller den ville holde i det faktisk, og ikke køre fremad. Hvis man laver noget hårdt sammenpresset noget, så kan sidde, og det så bliver blødt, så bliver det noget squat. Eller også så var det fordi, jeg simpelthen røg ned af den is der, og ikke kunne komme op igen, eller et eller andet. Jeg er ikke lige klar over, hvad delen ligger ud på, men det irriterer mig. Jeg må hellere få set min video, og det gør jeg så, mens jeg kører. Nej, der sidder jeg bare og lytter og har lukket skærmen dernede, så jeg ikke kan se. Men jeg skal bare høre, og jeg ved også godt, hvornår det er, at jeg siger det, eller tidsmæssigt ved jeg det ikke. Men jeg ved, hvad jeg siger op til, fordi jeg sidder og redigerer det igennem. Men jeg er bare lidt mere opmærksom på, hvad det egentlig er, der bliver sagt, og hvad der sker i sådan en video der, når det er, at man selv har lavet. Tilbage til klippebordet, skulle jeg til at sige. Nå, jeg har så fået en besked fra min datter.
Nå, ja, nå. Det kan godt være, at det er lige på hårdt nok der. Jeg har så fået for en... Der var ske fra min datter. Bling, bling. Og hun tager op til en veninde op i Aalland. Nej. Jamen, så gør hun det. Så skal jeg da ikke tænke på aftensmad til hende. Hvad gør jeg så? Så har jeg lyst til noget... egoistisk. Men det har jeg lovet mig selv, at jeg ikke skulle gøre i det nye år. Jeg er ikke god til at overholde løfter mod mig selv. Det var det der med, at jeg skulle have fundet en video der. Det har jeg ikke fundet. Jeg har bare postet nogle flere i stedet for. Ej, det var nok noget at sige. På vej ud mod min skole, det var her klokken 15. Så bliver det vist bare det for i dag. Så hej. Jeg synes ikke, at der er sket noget. Der er ikke sket noget spændende. Der er ikke sket noget udover det sædvanlige. Der er bare, det er bare... Wow, kunne du være der? Dit store fælles la. L-O-R-T siger la. Jeg ved, man går noget tæt på. Jeg var bare pyller. Han lå med midterstriben af sit dæk ovenpå den hvide stribe. Hvis man gør det som lastbilchauffør, så har man at sprudere med plads nok. Og jeg kunne se den hvide stribe over på den anden side. Så jeg kan slet ikke forstå, at han skulle ligge helt over min vejbane med sit skilt med spejl. Jeg var fået spejl lige i panden, man. Og blev totalt klokket ud der, man. Gluk. Så sover vi bare. Okay, godnat, så godt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Har I noget spændende at sige? Jeg har ikke noget spændende at sige. Der er ikke noget. Musikken kører ikke engang. Det er faktisk lidt for dårligt. Måske den er død. Den er ikke død. Ikke nu. Så er der musik. Boom, shake, shake, shake the room. Boom, shake, shake, shake the room. Well, yo, are you ready for me yet? Boom it up, Prince. Well, here I go, dance in the aisles when the Prince steps to it. The rhymes are fake for y'all, and I wish. Altså, musik kan bare gøre mig en, ikke? Det kan bare gøre mig en, ikke? Det er en af de fedeste nummer fra 90'erne. Af rip-rapper. Are you with me? Yeah, say fella, yeah. Are you with me? Yeah. Ooh, ah, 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 ooh, ah, ah, ooh, ah, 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 ooh, that's right. So. Yes, jeg er smule. Så er jeg så færdig med skolebørnene. Jeg er færdig med skolebørnene. Det var fordi jeg var færdig med skolebørnene. Jeg er færdig med skolebørnene, og jeg er på vej hjem. Det er så i dag, jeg tager hjem til Kirsten, og så skal jeg ned og hente datteren i Hobro senere, når hun engang får lyst til at komme hjem. Så kan det nemt tage 57'erne, min lille møjung. Jeg skal finde på noget aftensmad til mig selv i dag, så, fordi nu har jeg taget kylling og rodfrugt op til mig og min datter. Og hun er så vild med kylling, så jeg tænkte, det kunne bare være fedt at gøre det. Men når man så ikke har fået noget at vide, hun har ikke nævnt noget som helst i morges. Hun nævnte ingenting om det i morges. Så det er lidt surprise. Tak. Ja, jeg har sagt til hende, jeg gerne vil vide det tidligt, så jeg ligesom kan gøre noget ved det. I forhold til mad op af fryseren eller sådan noget. Og når barnet så ikke informerer mig om dytski, så er det rimelig svært at gøre noget som helst fornuftigt omkring den afdeling. Sådan mostak. En barn der, man. Ja, man bliver lidt utilfreds med sådan en børnestørrelse der. Lad være med at få dig børn, hvis du ikke har nogen. Det er det eneste, jeg kan sige. Lad være. Det kan ikke betale sig. De er fuld af ballade, de er fuld af problemer. Jo, det er rigtigt, du dør gammel alene, og der er ikke nogen til at tage dit navn og arv og alt sådan noget. Men skal du give det helt til aldeles ikke kattens værn, fordi jeg er ikke fan af kat. Så jeg vil helt klart anbefale, at du giver den til Kræftens Bekæmpelse eller sådan et eller andet stil. For så går det til et godt formål. Kattens værn. Jeg er ikke fan af kat. Har aldrig været. Det bliver det nok aldrig. Og det er nok på grund af de der nederdragtige oplevelser, jeg har haft med kat, der har sprunget på mig, bidt mig, krasset mig, truet mig, og hvad de nu ellers har gjort, de der modbydelige kattemisser. Og det er ikke fordi, det skal skille vandene imellem os overhovedet, ikke? Du må gerne være katteelsker. Jeg havde også Jimmy, han var katteelsker. Han var mega katfan. Jeg går med katten over Fyn. Hvad skulle nok have været der? Ja, det var det er nattergale. Jeg tror, det er. Det skal ikke skille vandet ad, det er jo bare lige det, jeg vil sige. Yes. Jeg har lagt mærke til, at jeg begynder at pille mig i flere og flere huller efterhånden. Næsen, munden, mulen, læben, så trækker vi lidt i skæg, så piller vi lidt i øre og graver lidt i mund. Jeg bliver mere og mere afslappet omkring jer, det. Det er fandme uhyggeligt, du. Og der kommer flere og flere bandeord til, har jeg lagt mærke til. Det er noget værre nok. Fra at være meget, meget sød, stille og rolig, som I aldrig, så vil jeg bare sige tusind tak til alle jer, der har fået os op på 500, og til alle jer, der bliver hængende. Jeg synes stadigvæk, at I skal vige, I er dejlige.
Jeg skal lige hen og handle ind og finde ud af, hvad jeg skal have til aftensmad, for det her, det skal jeg have fundet ud af. Jeg kan ikke rende rundt og spise ingenting. Det bliver man ikke med, at sige de voksne. Jeg tror, vi ses hjemme hos Kirsten. Vi ses Kirsten hjemme hos Kirsten. Vi ses hjemme hos Kirsten. Er jeg hjemme, og Kirsten, hun sidder bare der. Kirsten har ved du kigge lygtepind. Kirsten var ikke særlig god til at kigge lygtepind. Vi mangler noget lys. Hun sidder der. Hun sidder lige der. Hvad sker den? Det gør du nemlig. Du sidder lige der. Det er jo ingenting. Ja, du er så fint. Du er så fint. Du er så fint. Ja, du. Jeg får lige mikrofonen ind i ansigtet. Ja. Hun har ikke meget at sige, enten højst sandsynligt. Det er min datter ved at lære hende. Men hun sidder bare der. Jeg ved, hun laver narstreger. Jeg ved, hun laver narstreger, når hun sidder der. Hun sidder bare der midt på gulvet og laver narstreger. Og nu bliver der lyst, så nu kan man se, hvad hun laver af narstreger. Jeg har mad i ovnen. Gæt en gang, hvad det er. Jeg gider ikke at sige det. Det er så billigt. Så det gider jeg ikke sige. Gør! Det er dog ikke toast. Yay! Fornyelse. Så er der en forandring. Yeah, what's going? Okay, vi spiller lotto, Mads. Yes, eller jeg gør. Og jeg spiller Eurojack. Lotto, det er en rigtig pølse et eller andet sted. Og så slutter jeg her. En gang, to gange på et år, det må være rigeligt. Eller også giver måske en til mig selv i fødselsdagsgave. Men jeg mener, jeg har sådan en app et eller andet sted, der hedder Lotto. Eller har jeg slettet den i ren raseri over, jeg har tabt de andre gange? Nej, den har jeg stadigvæk. Så spørgsmålet, den skal nemlig altid opdateres, inden man kan scanne noget. Det er lidt træls. Det er sidst træls. Appen opdateres. Ja, selvfølgelig. For helvede. App. You're not the best of apps. Jeg synes altid, den skal opdateres, hver gang jeg går ind i den. Der er godt, min datter ikke hjemme, så behøver hun ikke lige se det her. Ja. Og min medicin skal også have. Hvad dag har vi i dag? Lidt øjeblik. I står på hovedet. Altså, det vil sige, det er den her. Sådan. Ja, det skal jeg lige se. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket med de her tabletter her, og jeg ved ikke, om de så også virker, når de ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men ligesom om... Der, lige præcis. Der. Der har den sådan en flad side. Ligesom om... Den er lige lagt på et eller andet, der har været varmt og sådan smeltet. Så jeg er lidt spændt på at se, om det her overhovedet virker, hvis det har ligget der og smeltet og blevet dårligt. Fordi det kan jo ikke tåle... Jeg mener, det må jo ikke blive meget varmere end 27 grader. Og det skal alligevel noget til at smelte plastik, jo. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke sej til det der. Køb nu 10 rækker. Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil egentlig bare gerne scanne mine kuponscanner. Altså den der. Lad os se. Har vi vundet noget? Nu har jeg snakket om Lotto 2 dage stræk, så nu tænker jeg, nu må du nok heller gøre en eller anden form for indslag med Lotto. Ja, lidt springet over, og så bare vise, hvor meget jeg har tabt. Se, hver gang du tænker på at købe en Eurojackpot, ikke? Altså en række, det er det 10 kroner, det er 15 kroner, ikke? Det må være 15 kroner. For hver række, så er det 15 kroner, du tænker på at spille. Så i stedet for at gøre det, så burde du gøre, som jeg altid har fået at vide, og blive rådet til at gøre, man aldrig nogensinde har fået det gjort. Hvad er det, Brian? Hvad er det? Fortæl os det nu, Brian. I stedet for at sidde og trække tiden ud. Okay. Det er at tage pengene og så lægge ind på en konto, og så for hver gang. Altså, jeg tror, jeg har haft mange penge den dag i dag, fordi jeg har spillet for rigtig mange penge. Og jeg har intet vundet. Jo, jeg har vundet én gang, hvor jeg har vundet 2.500. Eller også, så var det 2.100. Det er alt, hvad jeg har vundet. Det var fordi, at jeg havde en idé om, at det passede med min 25-års fødselsdag, så det var 25 på min 25-års fødselsdag, der fik jeg 2.500. Nej, men det var godt om min fødselsdag, jeg indkasserede den. Og så tog vi til Randers Beach Party og drak os fuld, og hold nu ned, vi blev fulde, mand. Endnu en fest fra mit festanadote fra mit virkelige liv. Kirsten sidder der. Hun har flyttet sig fra Balama-stedet til det her sted. Nu er hun så herude i køkkenet, hvor hun går og sniffer og ser, om hun kan finde noget godt at spise. Der er ikke noget godt at spise. Du har din nam-nam der. Der har du din nam-nam, og det synes jeg, du skulle finde ud af, din lille tattoo. Og så er der gulerødder inde i køleskabet, men dem får hun ikke endnu. Kan vente, kan hun. Gå til gevinst, overblik. Hele din kupon er tjekket for gevinst. Okay, gå til gevinst for at se fuld overblik. Ja, det var så det, jeg sagde. 0 kriven, scan ny kupon. Så vi har prøvet en gang til. Lige der. Og så tænker jeg, så gider jeg ikke mere. Fordi det er det samme og det samme. Der var en gang, men der spillede jeg så også for 400 kroner. 450 eller sådan et eller andet den stil i hvert fald. Om ugen. Og jeg fik sådan noget som
65 og 15 og 35 og... Jamen, det var latterligt små beløb i forhold til, hvad man puttede ind. Så kan det jo ikke rigtig betale sig på sigt. Så er det vist bare bedre at så sige, bip det, og putte pengene ind på en konto. 400 om ugen, ikke? Altså bare sige 400 om ugen. Det kan også nøjes med 300 om ugen. Så er det 3, 6, 9, 12. 1200 om måneden, du lægger ind på en konto. 12 gange 10, det er så også 12.000, ikke? På 10 måneder. Plus de sidste 2 måneder, som du ikke har regnet med endnu. Så altså, det kan godt, altså selv små beløb giver også mange penge på et tidspunkt, ikke også? Så nu vil jeg sige 150 gange 52 uger, ikke? Det er det, der er. Hvis du spiller for 150 kroner om ugen, lad os prøve at se, hvad det giver. Jeg kan ikke regne det ud i hovedet, men giv mig lige et øjeblik. Så har jeg en rommeliner. Hvad sagde vi? 150 gange med... Nej, gange med 52 uger. Det er 7.800 kroner på et år. Og om måneden... Dividerer det med 4, dividerer med 12. Lad os prøve at se, hvad der sker ved det. Det er sikkert ikke... Vi får sikkert ikke et fornuftigt beløb. Divideret med 12. Jo, 650 kroner om måneden lægger du til side. Og så får du 7.000. Så på 2 år, så har du 14.000. Altså... Lægger man lidt flere til side, ikke, så giver det jo bare et større beløb, og jo hurtigere sker det bare, altså, spar sammen, for fanden, i stedet for at spille lidt lotto der. Jeg synes, jeg ved godt, det er en stor gevinst, hvis man så kun har, der er de der tilfældighedernes spil, hvor de bare går ind og så siger, ej, jeg skal bare lige have en, jeg skal prøve det, det er nyt for mig det her, jeg skal bare prøve det, ikke, altså, det bliver bare så fedt, ikke, så går jeg bare ind, og så tager sådan en kupon, jeg skal bare enkelt på kupon med 4 rækker på, måske. Og så vinder idioten Gojøme lige hele 100... Hvad var det, der var? Jeg tror, det var en, der vandt. Den var oppe på 700 millioner. Det er mange penge at vinde, det ved jeg godt. Men okay, jeg er 40 år, ikke? 40? Ej, jeg er ikke 40 år, jeg er mere. Men det leger vi bare. Vi leger bare det. Det er en god leg, det her. Det er en leg om fremtiden. Hvad var det, vi sagde? Vi sagde for eksempel 7.500 om året, ikke? Gange 40. Det er 300.000, og så lægger du ikke engang 600 kroner til side. Så det er også en del af din pensionsopsparing, skal du så også tænke, ikke? Du kan lave en pensionsordningsopsparingsting ind i banken. Du kan også gøre ligesom, han hedder Daniel Penge, Daniels Pengetips. Så du ikke har hørt om ham, så gør han meget i det med at investere og aktier og alt sådan noget. Og det er egentlig gået meget godt for ham, fordi han er, om det så er hans YouTube-kanal, og han så har lavet en forretning ud af det også derudover. Det ved jeg ikke, om det har noget med sagen at gøre, men jeg ved i hvert fald bare, at det er gået godt for ham, og det er gået den rigtige vej. Han er ekspanderet, han er fløjen bosch. Jeg tror, sidst jeg kiggede, der havde han 10.000 abonnenter, eller 12.000 abonnenter. Så jeg har ikke så meget andet til jer i dag. Jeg vil ind og redigere, og når jeg så redigerer. Sidste gang jeg sagde, at jeg vil redigere, ikke også? Og jeg tænkte, nu er jeg tidligt færdig, det bliver mega godt. Så bliver jeg alligevel 21 et eller andet, inden jeg kom fra PC'en af. Så der hvor jeg tænker, nu har jeg sparet tid, det her det bliver godt. Jeg kan lige sætte mig ned og redigere, det kommer bare til at spille. Kommer ikke til at spille. Jeg biber det op for mig selv ved at bruge tiden forkert, åbenbart. Så jeg vil egentlig prøve at se, om jeg kan gøre det tidligt i dag, men det kan jeg så heller ikke, fordi så skal jeg hente min datter på et eller andet tidspunkt. Jeg tror kun det er weekenden, hvor jeg kan gøre det. Måske hvis jeg er heldig. I don't know. No. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Tak for i dag. Mit navn er Brian, og det her er jo vlog nummer 51, mand. Jeg synes, det er lidt vildt. Jeg personligt synes, det er lidt vildt. Det kan godt være, du ikke synes det, men det er også okay. Det skal der være plads til. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold det flyvende.